Vi går lige ud og venter. Det er god kutyme lige at gå ud og vente, når det er, at der er et æg, der er ved at blive udklækket eller kureret for sygdom. Og jeg tror ikke, den blev kureret. Det blev en bandicoot. Altså, jeg tror bare, der hviler en forbandelse over mig. Jeg kan kun få bandicoots. Hvad så det altså? Det er KBTS her, og velkommen tilbage til noget mere Adopt Me, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg vil starte ud med at sige, at hvis der er ny på kanalen, så håber jeg selvfølgelig, at I subscriber. Og hvis I kunne tænke jer at se mere Adopt Me, så håber jeg selvfølgelig også, at I smider videoen et like. Men I kan måske se, at vi skal åbne en del af de her årsæg. Jeg har nemlig gjort dem klar, så de kun mangler én ting, og de faktisk også allerede er klar til ting og sager. Så hvis der er, vi starter ud med og smide den her i seng, fordi det kan jeg mærke, det skal den lige om lidt. Og så kan vi også selv lige få lov at sove en gang. Men lad os se, hvad vi kommer til at få ud af det her æg. Det er det første af vores æg, vi skal klække i dag, så jeg håber selvfølgelig, at vi kommer til at få et eller andet godt. Målet er at få en legendary i dag. Og hvad starter vi ud med at få? Vi starter ud med en bandicoot. Det er sådan omtrent det modsatte af en legendary. Men siden sidste afsnit, og nu har jeg faktisk haft livestreamet, og der har jeg faktisk åbnet nogle æg, og det lykkedes mig faktisk at få en legendary kænguru i et æg og en skildpadde. Så nu har vi faktisk 3 kænguruer og 2 skildpadder, hvilket jo selvfølgelig er super, super fedt. Og jeg håber på sigt at kunne få en neon skildpadde og en neon kænguru, men der mangler ligesom lige lidt endnu. Jeg kunne også virkelig godt tænke mig at få en neon af de her unicorns, men det kræver selvfølgelig, at jeg åbner nogle andre æg, end dem jeg åbner i øjeblikket. Det skal selvfølgelig ikke være årsæg, det ville være dumt, fordi det kommer der sjovt nok ikke noget ud af. Men lad os se, det her æg er tørstigt, så lad os bare gå herover og sætte vores æg til at drikke en tår vand. Og så håber vi selvfølgelig på, at der kommer et eller andet guffelade ud af det her æg. Der fik vi simpelthen lige en legendarisk. Simpelthen, vi fik da bare lige en lille kænguru, ja vi gjorde. Det gjorde vi da bare lige, ja. Hey, sådan der. Så har vi faktisk, hvis vi kan se her, 3 kænguruer her og en 4 her. Så det kan godt være, der snart kommer en neon kænguru på et eller andet tidspunkt. Hvis I også er glade for, at vi lige har fået en kænguru, så husk selvfølgelig at smide videoen et like. Det er super fedt. Sådan. Vi kan få vores første shiny legendary på et eller andet tidspunkt snart. Vi mangler selvfølgelig bare lige at træne dem op. Men jeg tror faktisk allerede, jeg har trænet lidt af dem. Den er full grown. Den er preteen. Og den er så newborn. Og den her er så sjovt nok også newborn. Så der går ikke så længe, før vi faktisk kan lave en neon kænguru. Det kræver selvfølgelig bare lige at få dem trænet op. Hvilket selvfølgelig godt kan tage lidt tid. Og den her, den skal så på camping. Så lad os bare tage over på campingpladsen med det samme. Så den kan få lov til at blive klækket ud. Og vi skal skynde os, kan jeg mærke. Jeg kan mærke, at vi skal skynde os. Så lad os tage det her hoverboard. Og så bare flyve afsted over broen. Og så skal vi se, hvor... jeg faldt i vandet, fordi jeg er travlt med at kigge efter vores æg. Jeg aner ikke, hvor vores æg er blevet af. Kommer der. Nej, du skal ikke løbe tilbage, min ven. Kom tilbage. Kom herhen. Ja, tak. God æg. Ja, så vi har allerede nu fået vores første legendary på, hvad, 3 æg eller sådan noget. Og var det overhovedet 3 æg? Nej, nu forsvandt den. Nu skal vi ikke længere på camping. Nej, det var vores andet æg, vi fik en legendary. Hold da op. Nå, jeg flyver lige hjem igen, så vi kan komme i bad. Der er nok mange af jer, der egentlig ikke rigtig har set, hvordan det her hus ser ud indvendigt. Det er det hus, hvor det er, vi normalt er udenfor. Det er faktisk mere eller mindre normalt indrettet nedenunder, men så er det så taget lidt overhånd udenfor. Men jeg synes egentlig, det er et rigtig fint hus. Jeg kan rigtig godt lide det, fordi det er så småt og kompakt, men det har så mange muligheder, og det kan jeg rigtig godt lide ved de her hus. Men nu er vores æg færdig med at være i bad, og på et eller andet tidspunkt, så kommer der et dyr herud, og så får vi at se, hvad det er. Vi har selvfølgelig ikke nogen som helst idé om, hvad det er endnu. Skal vi gå ind og kigge, fordi det ser ikke ud til, at det kommer ud til os. Det er klart, den ikke kunne komme ud af badekarret. Det var en bandicoot. De er så dumme. Lad os tage det næste. Hvad skal det? Det skal have noget at sove. Have noget at sove simpelthen. Yes, den skal sove her. Lad os stille os ud i køkkenet. Lad os bage en pizza med tomatsauce. Det er den bedste kombination af pizza. Dej med tomat i ovnen. Så bliver det altså godt. Det gør det altså. Og så får vi om lidt besøg af vores nye kæledyr, som vi
endnu ikke har noget som helst kendskab til, hvorfor er der ikke tomatsovs på pizzaen længere? Jeg tror, der hviler en forbandelse over den ovn. Lad os gå ud og kigge. Hvor? Det er endnu en bandicoot. Altså, vi har virkelig været uheldige, det vil jeg sige. Altså, det er ikke noget fedt noget, det der. Ej, nej. Nu har vi fået, hvad har vi? Så vi har fået 3 bandicoots ud af 4 indtil videre, men til gengæld har vi så også fået en legendary, så det er sådan lidt, jeg er tilfreds. Det der skal der ikke være nogen tvivl om. Jeg er selvfølgelig super glad for, at vi har fået en legendary, men man kunne måske også godt have håbet på, vi skulle ikke kigge selvfølgelig. Vi sidder lige herovre og spiller computer, mens det er, at vi venter på, at vores dyr kommer hen. Altså, prøv at se det der. Så hviler der bare en forbandelse over os. Vi får kun bandicoots og legendaries. Nu har vi fået en skildpadde mere. Sådan. 3 bandicoots og 2 legendaries. Hvad mere kan man forlange? Altså, vi har åbnet 5 æg. 5 æg, og så har vi fået 2 legendaries. Og 3 bandicoots. Det er jo helt crazy. Amen. For duvlen da. Altså, nu mangler vi kun 1 skildpadde fra. Vi har 4, så vi kan også lave næren af dem snart. Amen. Det er jo stukket helt af. Altså. Jeg kan virkelig mærke heldet med mig i dag. Altså, vi har åbnet 5 æg kun. 5 æg, og jeg brokkede mig lige over, at vi har fået 3 bandicoots. Men altså, jeg kan jo ikke tillade mig at brokke mig. Slet ikke, når vi får så mange legendaries. Altså, jeg kan slet ikke følge med i det her tempo. Det kan jeg da slet ikke. Vi har fået 2 legendaries i dag. 3 bandicoots. Altså, dem behøver vi ikke nødvendigvis at nævne, vel? Men 2 legendaries. Det er jo helt, helt skørt. Men så lad os sende den her i bad. Vi sender den her i bad. Vi går selv væk. Vi går op på overetagen. Jeg kan ligesom fornemme den her taktik med at efterlade dyret for sig selv. Det bliver enten eller. Enten bliver det noget skrald. Eller så bliver det noget guffelade. Og jeg kan godt lide, når det bliver guffelade. Okay, en emu er heller ikke det værste. Det er det ikke. Specielt ikke, når det er, vi har fået så mange gode dyr, som vi har fået i dag. Altså, vi kan slet ikke brokke os nogensinde igen, når vi har fået 2 legendaries. Altså. Hvad skal det her æg? Det skal på hospitalet. Jamen, fair nok. Lad os tage på hospitalet så. Lad os skynde os at stige afsted over alle bjerge ind til hospitalet, så vores æg her kan blive udklækket. Jeg tænker måske, at hvis der man kigger på, hvordan det ligesom er gået indtil nu, så burde vi få en legendary i det her æg. Jeg tvivler dog på, at det kommer til at ske, men altså, man kunne da håbe. Vi går lige ud og venter. Det er god kutyme lige at gå ud og vente, når der er, at der er et æg, der er ved at blive udklækket eller kureret for sygdom. Jeg tror ikke, den blev kureret. Det blev en bandicoot. Altså, jeg tror bare, der hviler en forbandelse over mig. Jeg kan kun få bandicoots. Og så selvfølgelig også legendaries, fordi jeg er nice. Men altså, ja. Lad os se, hvad vil det her æg så? Det vil gerne i skole. Lad os tage i skole en gang, så den vil også gerne have noget at spise med. Jeg tænker, at vi tager i skole i stedet. Den kan selvfølgelig også godt spise i skolen, men jeg vil hellere have, at den får lov til at blive udklækket ved at være i skole. Og der er en, der er smart. Han bare kan der døren med en limonadestand. Men så er det så heldigt, at vi bare kan gå igennem. Udspekuleret. Men lad os se, hvad vi får ud af det her æg. Det kunne være virkelig, virkelig crazy, hvis det er, at vi får en legendary mere. Men jeg begynder måske at tro, at mit held er løbet ud. Og vi måske ikke får en legendary det her i de resterende æg. Men man skal selvfølgelig aldrig sige aldrig. Og muligheden er der selvfølgelig også. Men vi har været helt vanvittigt heldige i dag. Helt ekstremt heldige. Men nu skal vi selvfølgelig bare vente og se, hvad vi får ud af de sidste æg. Vi kommer til at forlade lokalet. Den er til skolehjemsamtale. Og du skal ikke følge efter mig, når du er til skolehjemsamtale. Det er ikke sådan, skolehjemsamtaler fungerer. Det er overhovedet ikke sådan, skolehjemsamtaler fungerer. Jeg vil bare ikke se, hvad det bliver. Altså, det er det eneste, jeg forlanger. Hvad blev du? Det blev en bandicoot mere, eller hvad? Ja. Jeg skal selvfølgelig heller ikke kigge i mit inventory samtidig, hvis jeg prøver at holde det hemmeligt for mig selv. Det er selvfølgelig ikke den klogeste strategi. Det er det ikke. Men hvad har vi fået nu? 5 bandicoots. Det er lige meget. Vi kommer til at se, hvad skal det her? Det skal så sove en gang. Så lad os tage hjem til vores eget lille ydmyge hus. Og så få udklækket det her hundeæg. Det kunne være lidt sjovt, hvis man fik en hund. Men det ville også være lidt mærkeligt, fordi en kelpie en hund. Australian kelpie. Det kan godt være, det er en hund i virkeligheden. Så det kan godt være, at det her hundeæg kommer til at blive en hund. Og nu skal den faktisk på camping, og nu, vi kan stadig lægge den til at sove. Skal vi tage på camping? Vi tager på camping. Sådan der, vi er kommet hen på campingpladsen. Vi skal selvfølgelig vente på, at det her æg har været på camping, sådan, så det bliver udklækket.
Og jeg mindes faktisk, at jeg engang har fået en legendary, mens jeg var på camping. Og jeg tænker, det kan vi lige så godt gøre igen i dag. Så vi skal selvfølgelig håbe på, at vi får en legendary mere. Og hvis der vi skal have en legendary mere, så håber jeg selvfølgelig på, at det bliver en skildpadde. Fordi vi har allerede 4 kænguruer, og vi har kun 3 skildpadder. Og det vil selvfølgelig være fedest, hvis der vi kan lave 2 neon legendaries på et tidspunkt. Og det er så 2 forskellige. Og det kræver selvfølgelig, at vi får en skildpadde. Så lad os da håbe på det, vi kigger ned på den. Og så kigger vi væk, lige så snart den er ved at udklikke, så vi ikke får en fornemmelse af, hvad det kommer til at blive. Vi skal nemlig blive overrasket, og vi bliver sikkert overrasket af, at det bliver en bandicoot for 17. gang i dag. Lad os se, lad os kigge ned. Det bliver en dingo. Det er jo også en slags hund, er det ikke det? Det ved jeg ikke, det tænker jeg, det er. Det ligner lidt en hund, det må være en hund. Men så mangler vi kun 2 af de her orcipets. Og den her, den skal så hjem og i bad. Så lad os bare tage hjem en gang og få sendt den her i bad. Og så har jeg lige et andet æg, vi kan slutte af på til sidst, for at se, om vi eventuelt kan være heldige også at få et af de normale legendaries. Fordi, som I måske er bekendt med, så for et par afsnit tilbage, så fik jeg en unicorn. Og man skal bruge 4 for at kunne lave en shiny. Og så det vil sige, at vi mangler 2 af dem. Og jeg kunne virkelig godt tænke mig på et tidspunkt at få en neon unicorn, så derfor så skal vi selvfølgelig også have åbnet nogle flere af de normale æg på et tidspunkt. Og det bliver ikke nødvendigvis i dag, at vi kommer til at åbne en masse af dem. Det bliver på et andet tidspunkt, men jeg håber da selvfølgelig stadig, at det ene æg, altså vi har haft vanvittigt held i dag, så hvorfor skulle vi ikke også være heldige nu? Så håber jeg selvfølgelig, at vi kommer til at få et eller andet sejt. Den skal ikke sove, den skal faktisk i bad. Så vi lægger den i bad, vi lægger os til at sove, så kommer vi til at være her, og så kommer vi til at være zoomet helt ind, så vi bliver overrasket igen. Jeg ved godt, det måske virker som om, at det er det samme hele tiden med, at vi kigger væk og bliver overrasket, men det er fordi, det virker. Det virker jo, så hvorfor skulle man ændre på det, når det virker? Så vores årsjæg er udklikket, og vi har ikke set, hvad det er endnu. Lad os bare løbe væk, og så på et tidspunkt så teleporterer det hen til os, og så bliver vi overrasket. Vi fik en dingo mere. Altså, jeg kan ikke tillade mig at være skuffet eller noget som helst. Altså, vi har fået 2 legendaries. Til gengæld har vi så også fået 5 bandicoots, hvilket selvfølgelig er knap så fedt. Men ikke desto mindre har vi da fået lidt guf. Lad os sende den her afsted på pianolejr. Vi går op og kigger ud på... vi kan faktisk kigge rimelig... jeg var lige ved at hoppe ud over. Vi kan faktisk kigge hele vejen ned til den her ø. Det er rimelig cool. Jeg tror aldrig, jeg har været så tæt på den før, faktisk. Hvis ikke det var fordi, der kom sådan... Oh nej. Det var ikke meningen, jeg skulle hoppe ud. Det var ikke meningen... Nå, nu hvor vi er her, så kan vi lige så godt lige flyve herhen og kigge. Men det var ikke meningen, jeg skulle hoppe ned fra mit hus. Det var lidt uheldigt. Det var ikke meningen, at vi skulle herned. Nå, ja. Jeg ved ikke, hvad vi fik i vores æg. Fordi nu er vi faktisk fuldstændig i gang med noget helt andet, end det vi skulle. Nu er vi nemlig på vej hen til øen. Jeg ved ikke, om I er klar over det, men man kan faktisk flyve derhen. Det er så ikke nødvendigvis det rigtige, altså det er ikke den rigtige ø, hvis det giver mening. Men man kan flyve herhen, og så kan man være her, hvis man har lyst til det. Fordi det har jeg åbenbart nu. Jeg har lyst til at hoppe ned fra mit hus med en fejl, og så glider vi herhen. Så vi kan se, at vi fik en dingo mere. Det er 3 i træk nu. Altså det er trods alt bedre end en bandicoot, men det er altså 3 i træk af dem. Og som I måske kan se, så har vi nogle forskellige behov. Og man kan faktisk godt klare dem, men man kan ikke gå ind i husene, der er her. Hvilket selvfølgelig er lidt crazy, underligt. Men så vi er på sådan en anden ø, end det man normalt er på. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det, men det er vi. Der er ikke mere til det. Jeg ved ikke, hvorfor vi fløj herhen. Det var egentlig ikke meningen, jeg ville gøre det. Men nu har vi gjort det, så er vi tilbage igen. Vi kunne ikke rigtig gøre så meget det andet sted. Så vi lægger det her æg til at sove her. Vi går ovenpå og udenfor, tror jeg. Så håber vi selvfølgelig på, at vi får en legendary. Det kunne være super sprødt. Altså, fordi de 2, vi har fået indtil videre, er jo ikke nok overhovedet. Altså, vi skal da selvfølgelig have en tredje legendary i dag. Der er ikke intet andet kan gøre det. Selvfølgelig kan der ikke være... Hvad er du? Du er en Shiba Inu. Det er faktisk ikke det dårligste pet, vi kunne have fået, men det er ikke en legendary. Jeg har stadig den teori med, at cracked egg er bedre end royal egg. Af den simple årsag, at jeg har fået flere legendaries af cracked egg, end jeg har fået af royal egg. Og så også fordi, at
cracked egg er markant billigere. Men jeg har ligesom lavet en video omkring cracked egg, hvor der er ligesom åbnet. Jeg tror, det er 25, jeg åbnede. Og der formåede vi også at få en legendary. Og jeg synes altså, at de er markant bedre end de der royal egg. Fordi dem har jeg også åbnet en video. Jeg har lavet en video, hvor jeg åbnede 10, tror jeg. Og der fik jeg altså ikke nogen legendary overhovedet. Og ja, det ved jeg ikke, hvad I skal bruge til. Men I kan se dem, hvis I har lyst, og så kan I få en fornemmelse af, hvordan det måske giver bedst mulig mening for jer at bruge jeres penge på æg, hvis I skulle have lyst til det. Men ja, nu har vi i hvert fald åbnet alle de æg, jeg havde for i dag. Vi var heldige, vil jeg sige. Vi fik både en legendary skildpadde og en legendary kænguru, hvilket jo selvfølgelig er super sprødt. Hvis I også synes, det var super sprødt, så håber jeg selvfølgelig, at I smider videoen et like og har lyst til at kigge med en anden gang. Og hvis I ikke allerede er subscribet, så håber jeg selvfølgelig også, at I kommer til at gøre det. Og så er der ikke så meget end at sige, at vi ses snart igen til en ny video. Hej hej.